Morgen, jeg er nu på vej til bestyrelsesmøde, hvor at jeg sidder som formand i bestyrelsen, så skal vi have en generalforsamling bagefter. Jeg er lidt der, jeg er lidt halvsen på den, og ja, det blev lidt sent i går, så vi må se, hvordan det går. Så er bestyrelsesmødet og generalforsamlingen slut, og det har været en hård omgang. Som bestyrelsesformand, så er jeg jo nødt til at tale en del, og jeg må sige, at nu er jeg begyndt at blive lidt tør i munden, og der er rigtig godt vejr udenfor, så det bliver en hård dag nu, men det skal nok gå. Det skal nok gå. Jeg er lidt tør i munden. Så tuller jeg på vej mod Hundested. Vi skal op og besøge Claus Julesgaard, der er min fætter. Så der skal vi op på et af søværnets skib og få en kop kaffe. Ja, kaffe. Ja, det bliver det så ikke til. Ja, så er vi på vej ind på skibet her. Vi skal ind og besøge min fætter Claus Julesgaard. Nu må vi se, om vi kan komme ombord. Hej, det var min fætter. Hvad er det, det der? Jo, tak i lige måde. Det går godt. Ja, det gør det. Og hvor med dagen skrider med, hvis ja. Nu må vi se. Det er hårdt, ja. Det er dejligt, det der. Giver du en kop kaffe? Kom ind på. Du må ikke frække kaffe. Det er som min arbejdsplads. Ja. Vi har vores radar, vi har vores søkortplotter, vi har vores kamera, vi har alt, hvad der er behov for at sejle på trulleskib. Hvor er kanonen? Der er ingen kanon. Der er ingen kanon? Nej, vi er sådan i fredelig udgave af søværnet. Ja. Men det er også godt nok, vi skal jo klare vores søredning og vores miljøbekæmpelse. Ja. Det er det, der hører til. Se en udsigt, hva'? Ja, det er skønt arbejdsplads. Havudsigt 63. Simpelthen, lys og venlig. Ja. vi skal på bazar og ind og handle lidt. Så vi er klar til, når vi skal bryde fasten. Og jeg skal ind og købe misvar, tror jeg det hedder, tandbørster. Det skal vi nok, det skal vi nok få styr på. Ja. Okay. Ja, nej, det gør jeg. Det gør jeg. Det ser sådan ud. Jeg tager gerne imod. Ja. Vi spiser også ris derhjemme, så vi skal have noget lækkert ris. Jamen bare lad mig få sådan en pose der. Hvis det er god ris, så lad os få sådan en. Hvad er det med til ris? Det er noget af det bedste. Jamen så lad os få det. Du er sikker på, at den er ikke så stor? Det er meget fint. Det er meget fint. Jeg tror, der er 5 kilo i. Det er meget fint. Så er det ved at være godnattid, og jeg takker af fra fjesen. Jeg sidder her, og som sædvanligt, jeg drikker lidt vand. Og så er jeg blevet anbefalet at drikke sådan en bandit her. Så jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Det var godt nok specielt. Men det skal klare min mave, så det skal nok gå.